Dette er en lille screencast, som handler om, hvordan man kan bruge computere, smartphones, tablets til at lære at spille nogle instrumenter på. Man kan sige, at vi har haft en konkret udfordring her på pædagoguddannelsen i København, hvor vi gerne ville have nogle studerende til at gå i gang med at spille instrumenter, uden at have så meget tid til at give dem instrumentalundervisning. Og til det formål for at hjælpe med det, så har vi lavet noget, der hedder musikprofilen.dk. Når man kommer ind på den, som vi har forsiden her, så kan man se, så står der en introduktion. Den er ikke så interessant, men til gengæld er der en mulighed for at gå i gang med klaver, eller gå i gang med guitar. Hvis vi nu i det her eksempel godt kunne tænke os at gå i gang med at lære at spille klaver, og det har vi nogle studerende, der gerne vil, så beder vi dem om at klikke sig ind på klaversiden her, og den fungerer lige så godt på en smartphone eller på en tablet, som den gør på en computer. Her har vi ligesom sådan nogle store felter, nogle knapper, man kan trykke ind på, alt efter hvilke informationer man skal bruge ud af den her. Og vi beder dem for eksempel til første undervisningsgang om at tage de første 4 her med tangenternes navne, hvordan man laver dur- og mål-akkorder. Og så beder vi dem om at øve sig på Mester Jakob og på hjulene på bussen, som er dem, der ligesom står her nedenunder. Vi har valgt at gøre det med en masse små. Hvis vi nu kigger hen på de sorte tangenter, så vil man se, at der er en lille video med en forklaring. Men derudover er der også en illustration, hvor der er skrevet på tangenterne, så man kan se, hvad de forskellige hedder. Vi har valgt at have de her mange små forskellige videoer, for at det bliver nemmere at vende tilbage og få svar på de ting, man har glemt og trænger til at få genopfrisket. Så har man en mulighed for at klikke tilbage og få genopfrisket de forskellige ting. Men som sagt, vi beder dem for eksempel om at bruge de her introvideoer først for at forstå instrumentet, og så bagefter til første undervisningsgang og kunne øve sig i Mester Jakob eller hjulene på bussen. Under hjulene på bussen for eksempel, der ligger der igen en lille video, som først introducerer omhyggeligt, hvad er det, der skal ske, hvad er det for nogle ting, der skal spilles, og bagefter spiller det på en måde, så man kan spille sammen med mig, der sidder og spiller på videoen. Og så derudover er der så en illustration af de 2 akkorder, som man skal bruge til sammen. Så på den her måde kan man faktisk øve sig hjemme til at spille sammen med videoen, og man kan få nogle forklaringer på, hvordan det skal gøres. Når man så har haft de første undervisningstimer og går videre, så er der så akkordudvidelser, sange med lidt flere udfordringer, forskellige måder, man kan gøre tingene på. Alt sammen illustreret med ganske korte videoer, eller med forskellige former for illustrationer. Så vi har haft afprøvet det her med musikprofilen, det hold, der startede her i efteråret, og de har faktisk haft meget stor gavn af det, og jeg vil sige, at jeg har sparet ind til flere undervisningsgange ved at sætte dem i gang med det her. Det giver også en mulighed for noget differentiering i undervisningen, fordi vi kan bede dem om at slå ned forskellige steder. Og så bliver det her flip classroom, hvor de har sat sig ind i nogle ting. De har faktisk også prøvet nogle ting helt konkret af, før vi møder dem, og så kan vi gå ind, og så kan vi måske korrigere deres håndstilling, eller hjælpe med de udfordringer, de hver for sig synes gør det svært at komme i gang med at spille et instrument som klaver. Så det var en kort introduktion til musikprofilen.dk som en mulighed for at formidle nogle små tutorials og praktiske vejledninger i forhold til nogle ting, vi gerne vil have de studerende lære.